lufthavnen, klar til afgang. Vi flyver fra Colombia til Panama. Og ja, nu må vi se, om vi kommer med flyveren i dag. Skulle vi helst. Vi har lige brugt 3 timer hos tollerne. What are you doing? Esperar, esperar, esperar en Colombia, hay que esperar. Det betyder venter, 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 venter. Senere i dag, der tager vi videre til Panama, og Diana, hun tager med. Så fik vi lige motorcyklen op ad trappen og ind ad døren. I Colombia er der rigtig meget kontrol, derfor skal man bruge rigtig lang tid for at få lov til at komme ud af landet. Det er en helt ny oplevelse. Okay. Så er motorcyklen pakket og klar til at køre ombord. Man skulle hverken tømme olie eller benzin af, men det må de jo selv styre. Da der ikke er nogen vej mellem Colombia og Panama, jeg er blevet nødt til at sende min motorcykel med en flyver. Det gør jeg så fra Cali direkte til Panama City, hvor jeg gerne skulle være om en time. Jeg står nu i lufthavnen efter en hel dag med toller, politi, narkohund og diverse tjek. Og det har så taget lige omkring 10 timer. Men jeg retter med at være i Panama om cirka en halv time. Nej. Så er vi klar til at tage afsted. Nu har de så endelig fundet motorcyklen efter en times ventetid. Det var jo fantastisk, at de fandt ud af, at den var med på flyveren. Men så skal vi så gå 2 kilometer ned til tollerne for at stemple papirerne for at gå tilbage. Så kom motorcyklen, og den var her. Det var dejligt. Vi ser, om vi kan køre frem. Så fik vi motorcyklen. Og er endelig klar til at køre. Panama. Nordpå.